sidste video med, at vi var ude på spidsen af Jægenø. Og jeg sagde, at næste film, der skulle jeg nok vise, hvor vi gik ud til spidsen. Så det skal jeg lige sørge for at få med ind. Går vi lige en tur over til den anden strand, der er sådan en fin sti her. Og der dufter helt fantastisk af hybenrose. Det er så fantastisk duft lige her. Nu går vi her langs stien. En tur over til den anden strand. Og vi kan se, at vandet ligger lige herovre. Det var jo hurtigt at gå fra en vestvendt kyst til en østvendt kyst. Vi er ud på spidsen nu, her på Jægenø. Og selvom Mette, hun forsøger at slippe væk fra billedet, så er hun der. Vi har været herude for mange år siden. Der var sådan en cachet, som vi nogle gange leder efter. Den var ude på det stykke derude. Og der kunne man altså ikke gå ud. Der var vandstanden noget højere end nu. Så jeg vadede ud til knæerne. Hele vejen henover med bare tæer, fordi den skulle bare findes, den der. Og det var også ude. Det var ikke i sommermåneder. Nej, det var ikke i sommermåneder. Og så tænkte nu kommer vi op igen, så kan Mette få lov at vade derovre, men prøv så lige at se her. Så er der jo, lavvand. Ja, det fortsætter. Det fortsætter faktisk hele vejen derud. Nu kan vi lige hilse på alle krabberne, der bor hernede. Jo, ja. Og der. Der er også nogen, og der kommer nogen. Mødte en fisker, der vi sad nede ved stranden. Han har været helt herude. Desværre ingen bid. Men nu er han ved at blive kogt inde i sin waders. Men sådan ser det ud. Det er meget hurtigere for os at køre hertil, end at køre til grenen. Så, nu skal hun alligevel ud og prøve. Mette er i vandet. Yay! Skal du lige tage kameraet med ud på spidsen? Åh, ja. Der er mange vandmænd her. Ja, men jeg ved, ja. Men de er ulækkere at træde på. Hvad har du lavet? Har du lavet et skive? Nå, det var noget af en krabbe. Det er noget af et krabbeskjold. Det var en god, stor, fed en. Med masser af kød på. Thank you.
skal nok komme forbi et sted, hvor der er heste. Mange heste der, ja. Måske. Nej. Hvor det heste der er. Vi kan godt tage en video, vi har set den sidste mange gange. Okay. Jamen, kan du fortælle, hvor vi er på vej hen? Jamen, ved du hvad, vi er faktisk på vej ud til en dyreskue med heste. Hvorfor han sidder lige her? Der skal være nogen, der skal køre bussen, jo. Ej, ej. Så vi er på vej ud og skal se en masse heste. Skal vi nok lave en ny film? Ja, den svømmede i vand, ja. Jo, vi har over på den anden side af vejen, og den naturområde, der er der, ja. Far. Ej, man skal betale entré for at komme ind. Ja, så ej. Yes. Jamen, ej, alle de mennesker, der er her. Hold op. Ved du hvad, jeg tror, at vi kan få taget en god film om... Ja, det var vi. Det var et par kombardoer. Der stod de to kombardoer. Jeg går ind i dem her. En bås og betale. Goddag. To styks. Det var dejligt, tak. Nej, det vil jeg hellere have også. Ja. Hvad så? Kan vi komme herfra igen? Nå, det var godt. Nej, nej. Ja, ja. Det er bare i orden. Det der er ikke en hest. Flyvende ko. Hvor vi ville optage lyden af stilhed, så kan vi bare høre kompressorkøleskabet. Det er det lille gyvel der, hvor stor det er. Hvad er det? Nej, det er... Ja, det er så. Det er syrener. What? Det er dem, der er giftige. Oh, prøv lige at se dernede her. Jeg ved, om der har været en have her, der har boet nogen her engang. Sådan der er så mange lige her. Det er ikke bare på den ene side. Det er også her. Prøv lige at se mine fantastiske farver. Så skal du klippe ud, jeg siger syrener. Det er guldrøgne. Prøv lige at se alle de køer, der er her. Sådan ser det ud, når en farmor hun optager video til børnebørnene. Så stopper man herude midt på en landevej. Det er spærre trafikken, fordi... Jeg skal tage et billede af nogle køer. Prøv lige at se, så mange køer der er. Det er så flot. Det står altså, at man kigger lige hen på os lige nu. For cirka 40 minutter siden, der var vi i Rom. Jeg var i Vestborg, der hedder Rom. Ja, men byskiltet er væk. Og nu burde vi egentlig køre ind i Paris. Men det byskilt der, det er væk. Der er nogen, der er så vilde med Paris. Og så fattig, at de er nødt til at stjæle skilte der i byen. Men jeg kan se, det er på den anden side. Så vi laver lige en fotofeature her, som ikke er lovlig. Vores yndlingspladser. Når vi skal en tur til Sjælland, så holder vi gerne her ved dykkerklubben lige under Lillebæltsbroen. Det er rigtig lækkert. Nu er det ikke sådan så fin himmel i dag, men det er tørvejr, så vi fortsætter turen. Op på Lillebæltsbroen og hen over Fyn og Storebælt. Og så får vi at se, hvor vi overnatter i aften. Om det bliver i Ringsted, eller om det bliver ved Buresø. Ja, det vil tiden vise. Først en bro, og så
stopper vi lige en bro mere. Godmorgen her fra Ringsted. Det blev kun til, at vi kørte til Ringsted. Det blev mørkt, og så og det begyndte at regne, så blev det sådan lidt kedeligt at køre. Vi ser, hvad dagen bringer. Selv på sådan en onsdag, så er der godt besøgt her. Fordi der er rent faktisk 9 camper, som holder her. Der er 6 dedikerede pladser med strøm. Og de andre, det er bare ganske almindelige p-pladser. Så der holder vi lige for natten. Hej til jer. Tak for at kigge med så langt. Næste gang, så har vi et par fede steder på Sjælland, vi godt vil vise jer. Og der bliver selvfølgelig mulighed for at hoppe i vandet også. Giv os et like, subscribe til kanalen, vis den til dine venner, hvis du synes, det vi laver, det er godt. Og indtil da, så ses vi ude på vejene. Hej hej.